Halløj, og velkommen til, hvad er det, det hedder? Godzilla, Magnus? Simulator. Godzilla Simulator, ja. Og jeg har lige, inden vi går alt for meget i gang, så vil jeg bare lige sige, at jeg havde en rigtig dårlig oplevelse søndag. Fordi at Magnus og mig, vi havde optaget en hel del videoer. Og så skulle jeg sådan set til at redigere og rendere dem, og det der gør klar. Og hvad sker der? Der sker det, at jeg finder ud af, at der er ingen af mine videoer, der er der. De er væk alle sammen. De er alle sammen væk. Og jeg tror, det har lidt at gøre med, at jeg havde egentlig kopieret dem over på en anden harddisk, troede jeg. For at gøre plads, så jeg kunne optage noget ark i weekenden. På en eller anden måde, så har jeg fået slettet skidt. Og det er rimelig rip. Det er rimelig rip, fordi det var forholdsvis mange timers video, der lige forsvandt ud af vinduet der. Sådan, så det er sådan lidt... Men vi kæmper, Magnus og mig, for at få lavet nogle nye videoer. Så derfor er vi i gang med de samme spil igen. Det eneste, vi ikke kan, ligesom kan lave spil igen, det er Zoo Tycoon. Der har bare faktisk 2 episoder mere. Men det, vi er ligesom... Jeg gider ikke starte forfra, og jeg ved ikke, om man kan starte forfra. Så Zoo Tycoon, der kommer ikke flere videoer fra Zoo Tycoon, for vi har gennemført spillet, optog det hele, og så forsvandt det. Ja, det er lidt rip. Det var faktisk meget sjovt. Jeg kunne godt lide Zoo Tycoon, det var mega sjovt. Men nu har vi så hoppet på det her Godzilla, og vi har så været inde og spille. Og faktisk, så var jeg level 16-13, tror jeg det var. Og ja. Magnus, du var 12. Nej, du var 9, tror jeg. Fordi jeg var faktisk... Nej, jeg sad og spillede lidt videre på det. Nå, okay. Men det er sådan i det her, at når man så logger ud, og hvis man ikke er inde at spille, så mister man størrelse igen. Jeg så lige, at fordi jeg var væk i 43 timer, så havde jeg mistet 5 størrelser. Så det er sådan lidt... Men det ser lidt ud som om, at jeg ikke har mistet... Jeg ikke har mistet min... det ved jeg ikke, jeg skal lige se en gang her. Upgrade stats. Nej, det ser ud som om, jeg stadigvæk har de her opgraderinger. Jeg er ikke helt sikker på det. Vi booster lige den her sådan der. Det har man. Det har du så ikke. Jeg har ikke mistet det, nej. Nej. Eller, nej. Så det er meget fedt. Jeg kan genkende mit fra sidst. Ja, ja, det jeg synes også. Men Godzilla Simulator handler sådan set om, at man kan lave sig selv sin eget monster. Og så kan man stå og slå på bygninger, og man kan slå på hinanden. Og det er faktisk meget sjovt. Og så når man så får man ned i højre hjørne, der får man sådan noget XP, for hver gang man smadrer en bygning eller noget andet. Og så bliver man større og større og større. Og vi kan se, at der er en, der hedder... Okay, ham der, han er rimelig stor, kan I godt se, ikke? Og jeg er ret lille. Så hvis han vil prøve at tæve lidt på mig, ikke, så er jeg rimelig rib. Men han er også så stor, så han næsten ikke kan bevæge sig. Hvor er du egentlig henne, Magnus? Jeg er på en ø. Okay. Vi er ikke sammen nu. Lige nu. Jeg ved ikke, hvor Magnus er henne. Slår vi? Ja, vi slår på det her hus. Men det er egentlig... Jeg er lige 16-8. Jamen, det er jeg også. Jeg er også på vej til at blive 16-9. Ham derovre, han slår kun med 11. Kan I se, det er ham, den sort, der står derovre. Ham kunne vi godt gå hen og lave en lille beef med. Men jeg tror lige, jeg skal finde Magnus. Vi tager lige den her. Vi smadrer lige den her bygning her, og så ser vi lige, hvor meget det giver ved i størrelse. Ved siden af mig, der er der en ø, hvor der er sne på. Hvor der er sne på? Den der, du var på. Det kunne være meget fedt, hvis vi havde et kort, faktisk. Så vi kunne se, hvor vi var henne. Man kan selvfølgelig købe alt muligt herinde. Som i rigtig mange Roblox-spil, så kan man købe alt muligt. Fordi det er jo det, de handler om for dem, der laver spillene. Det er, at vi køber noget, sådan, så de kan tjene nogle penge, så de ikke bare sidder og gør det gratis. Men jeg tror ikke, at det her er et spil, at... Jeg tror ikke, det her er et spil, at vi gider bruge penge på Roblox på. Det tror jeg ikke. Men det er... Jo, hvis det koster en Robux, så kommer den største. Okay, nu skal jeg lige passe på ham der. Prøv lige at se, hvor meget skade ham der, han giver. Han smadrer bare sindssygt meget. Gider du lige lade være med at smadre mig? Det vil være super godt. Jeg skal lige holde øje med, at han ikke begynder at slå på mig. Eller hopper på mig. Hvor blev han af? Sådan der. Så blev jeg 16-9. Og tog lidt skade også. Jeg skal prøve at finde Magnus. Hvor er Magnus henne? Ved siden af mig, der er der en ø, hvor... Se, ham der, han slår ikke så meget. Hvor der står en stor sort på... Okay, men det gør ham der til gengæld. Jeg tror lige, at vi løber lidt væk. Jeg skal lige væk, Magnus. Er der en stor sort? En meget stor, der er mange store... slap af, hvor der er mange store, mand. Ja, men der er sne på her. Ja, men der er nogle broer, men det er der selvfølgelig mange steder. Hvor mange sorte kan du se, Magnus? Er der også noget blå noget? Magnus? Nej, der er... Det er nø med sne på, ja. Hvor der er en stor sort. Det er der. Der er kun én ø, hvor der er sne på. Jamen, jeg ved ikke, hvor den ene ø med sne er henne. Det er sådan lidt...
Hopper du på en bro? Nej, jeg hopper ikke på nogen bro. Jeg hopper ikke på nogen bro. Du må selv finde den, fordi det måtte jeg også sidste år. Ja. Jeg er godt klar over. Det var bare, det kunne, hvis du kunne... Du kan bare zoome hele vejen ud, så kunne du se det hele. Og det var... Du kunne se den ene ø. Det var rimelig smart, Magnus. Hvorfor sagde du? Det er der. Yes, så er jeg tæt på. Der er du. Jeg kommer på... Du kan se mig lige her. Du kan se mig lige her, siger du. Og nu gik du om bag noget. Ja. Jamen, jeg kommer igen. Jeg kommer så hurtigt, jeg kan. Vi skal lige et team op, tror jeg. Er det dig, der går dernede? Ja, det er mig, der er den sorte. Som drejer rundt der? Ja. Okay. Og står snadder på en bygning nu. Okay. Det er Magnus. Vi skal ned til Magnus, fordi så er vi to. Og to er bedre end at være en. Fordi hvis der kommer nogen, der vil os noget ondt, så... Men det er ligesom om, at folk ikke dyrker så meget PvP. Det, jeg synes ikke, de slås så meget. Det er måske meget godt. Der er nogle meget fede bygninger her. Dem her herovre, fordi... Jeg tror lige, jeg stiller mig her, og så slår jeg lige lidt på dem her, Magnus. Fordi de giver en masse XP. Sådan der. Lad os smadre. Hvad størrelse er du nu, Magnus? Jeg er på vej til... Jeg er på vej til 10. Åh, nej, du er foran mig. Det går ikke. Okay. Kom så. Vi skal... Det er lidt et klikkert spil. Det kunne være meget rart, hvis man lavede noget mere skade. Det gælder bare om at få boostet sin skade og sin attack speed, fordi så kan man virkelig dele nogle til ud lynhurtigt. Der kommer en kæmpe hvid en herover. Okay. Du siger lige til, hvis du bliver angrebet, fordi så løber jeg. Hvorfor løber du? Er du en pivskid, eller hvad? Nej. Jeg vil bare gerne leve. Og der er mange, der er større end os, Magnus. De er små den her gang. Det var også ærgerligt, at man mistede alle de der niveauer der. Det var sådan lidt rip. Men det er meget rart egentlig, og så kan vi fortælle lidt til dem, der kigger med, så ved de det, at når de logger ud, hvis de logger for lang tid ud, for hver time, der går, så bliver de altså bare lige pludselig mindre. Men det er jo egentlig det der, der er spillet, kan man sige. Jeg ved ikke rigtig, hvad siger jeg til mit monster her? Min Godzilla her. Og man får også lidt ekstra skade, når man stiger i size, selvom man ikke har boostet sin skade, så får man lidt ekstra skade, skal vi se engang. Og der er en grøn en. Okay. Hvad size er du? 10. Det vil du vel også, ikke? Mm. Er du stadigvæk derovre på den der ø der, hvor jeg så lige før? Ja. Der hvor den der store hvide er. Åh, der kommer en stor rød en. Den ser godt nok grum ud. Hold da op, mand. Hold da op. Okay. Gladiator er serverkongen. Ja, du står lige der. Jeg kommer over til dig. Ej. Der er også en anden en herovre. Ja, er han, så tror du, vi kan nakke ham, hvis det er. Hvis vi nu bliver... Nå, ham er nede dernede. Ja. Ja, ham kan vi godt nakke. Vi tager lige og bliver næste størrelse. Jeg skader 18. Ja, jeg skader 16, men jeg har point, jeg kan bruge på det, hvis det er. Kunne jeg sgu gøre det. Skal se engang. Sådan der. Close. Så skader jeg også af den. Godt. Der kommer en mother rød her. Ja, jeg har set den store røde der. Den store røde, den er virkelig stor og rød. Lad os ikke håbe, at han holder med den lille hvide, fordi så er vi på den, Magnus, hvis der er, vi angriber den lille hvide. Så er det rib også, tror jeg. Okay, vi smadrer bare løs. Hvad synes du om spillet, Magnus? Synes du, det er mega sjovt, eller hvad synes du? Det er fint nok. Man ikke har andet at bruge sit liv på, så... Ja, jeg vil også sige, jeg har prøvet det, noget sjovt. Skal vi gå og nakke ham? Nej, vent lige. Vi kan lige hurtigt rank op til 11. Begge to. Ja, jeg er 11. Okay. Så... Og jeg tror ikke, jeg gider at spille det her så meget længere tid, faktisk, hvis vi skal helt ærligt. Så jeg synes bare, vi skulle lige gå over og se, om vi kunne få fat i ham der, inden han logger ud. Yes, så smadrer vi lige den her bygning her. Okay, vi smadrer bygningen her, og så smadrer vi ham den hvide, måske. Eller også, ja. Så dør vi i forsøget.
Sådan, så tager vi over her. Okay. Er nu han væk? Ej, han er lukket ud, Magnus. Det var det, jeg sagde. Vi skulle ikke være ventet. Ah, typisk. Oh, der kommer en lille en der. Ej, hvor er det synd for den lille der. Nu er jeg rigtig, rigtig led. Nej, Svig. Det er du ikke. Jo, ja. Nej, så går jeg mod dig. Hops, hov. Au, au, au. Lille røde. Sådan der. Farvel, lille røde. Åh, Magnus, du får på munden nu, du gør. Det gør jeg også lidt. Hvor meget liv har du tilbage? Og du har mere liv til... Ja, vi har nogenlunde lige meget liv tilbage, tror jeg. Ej. Nej, det har vi ikke. Du dør nu. Du dør så hårdt. Ah, Magnus, du dør. Ah, farvel, Magnus. Farvel. Okay. Nej, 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 nej. Nå, nej, ved... hvor er du dårlig. Ah, det var godt nok tæt på. Det kunne være gået begge veje, det der. Var du ikke i size 12? Nej, jeg var ikke. Jeg var 11. Nå, ja, men ved I hvad, venner? Den her video, den bliver ikke længere. Jeg synes, ideen er meget sjov med det her spil, og det er ikke fordi, at Magnus han lige fik ham. Det var bare fordi, det snart er jul. Så skal jeg være god ved ham, så skal han have lov til at vinde. Ellers bliver han så ked af det, og så græder han. Ej, oh, nej, det passer ikke, det jeg vil sige, at nu har vi spillet det her to gange, fordi den første optagelse forsvandt. Og jeg vil sige, at det bliver nok også sidste gang. Fordi, altså ideen er jo meget sjov, men det er lidt kedeligt at bare sidde og klik, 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 klik der. Det synes jeg i hvert fald. Men hvis du synes, det er et mega fedt spil, jamen så skal du bare spille det alt det, du overhovedet har lyst til. Og hvis du har det ligesom mig, jamen så er det bare ud og finde noget andet Roblox, man kan spille, yes. Eller noget andet. Og masser af Roblox-spil. Masser af Roblox-spil. Tak fordi du har set med. Husk at skrive gerne en kommentar, tryk på like-knappen og subscribe og alt det der. Og ellers, allervigtigst, have en super fed, awesome dag. Og så ses vi lige pludselig. Hej hej! Hej hej!